Hej og velkommen til. Jeg er på Christians Gaming-kanal, og endelig har vi fået det her. Vi har grindet i lang tid. Det blev nødt til at cutte episoden af, så det var det. Endelig har vi nået til, hvor der ikke er nogen monster, der kommer. Ja. Og der er ikke noget musik. Vi er færdige med at dræbe alle monster. Hvilket betyder, at vi er i gang med den rute, der hedder Genocide-rute. Nobody came. Den er blevet fed, og det er endeligt. Det er også min første gang at gå igennem den her. Jeg har gået igennem nogle af de andre også. Men nu har jeg endelig nået til det. Jeg har aldrig prøvet det her før, sådan er rigtigt. Jeg går igennem. Så det er godt. Vi er klar til at dræbe. Ingenting. Ingenting. Det er fedt, mand. Det tog så lang tid, og endelig så skete det. Ja. Hvorfor kom alle de der udsejlede der? Det der skulle være monster, ikke? Ja. Det er der, hvor der skulle have været monster. Hvad sker der nu? Hvad sker der? Jeg dræber hende der, som vi kunne læse før. Nå. Så er vi rigtig i gang med Genocide-ruten. Hvad leder du efter nu? Jeg leder ikke efter noget. Jeg tager bare tilbage til der, hvor vi skulle hen til rent og normalt. Nå, ja. Men vi var helt forstyrret hele tiden. Hvis I kan lide de her spil, så like og subscribe. Ja. Men for det første, vi spiller begyndt at spille Fortnite. Fortnite? Ja, om det er outdated, fordi jeg så, det var gratis. Så hvis I ikke har spillet Fortnite, så skriv det i kommentaren. Altså så kommer der en Fortnite-video ud på et tidspunkt, hvor vi... Fortnite-video på et tidspunkt. Ja. Så vi kan se, om det er noget, I kan lide eller ej. I Genocide-ruten, der har været bedre... Der behøver man ikke de der ting der. Åh, ja. Der er lidt for meget. Spis. Det er bedre. Det er egentlig bare de gamle Gameboy-spil. Ja, ikke? Det er faktisk meget rart. De gamle Gameboy-spil, de var så dejlige. Præcis. Det var så simpelt og enkelt. Nå, så det er tid til at dræbe Gedemor, desværre. Gedemor, hun er bare gjort mig om. Ærligt. Hvis I vil have, at jeg ikke skal skrue videre i teksten, så sig til. Ja. Så vi kan køre igennem, vel? Nå, desværre. Undskyld, godt morgen. Vi bliver nødt til det her. Shit, et slag. Prøv at se, hvor meget der skader dig også, mand. Ja. You really hate me that much? No, I see was protecting and keeping you here, not you, but them. Ha. Ha. Sorry. Fuck, man. Den følelse af, at man dræber Goldmon, den er ikke god, og jeg glæder mig ikke til at dræbe de andre karakterer heller. Der sker, men det er bare sådan følelsen af, at man dræber en, som man har kunnet lide. Hahaha, you're not really human, are you? No, you're empty inside, just like me, in fact. You're Eddie, right? We're still inseparable after all these years. By the way, vi kan også karakter Eddie for Eddie. Yeah. Yeah. Listen, I have a plan to become all powerful, even more powerful than you and your stolen soul. Let's destroy everything in this wrecked world. Everyone, everything in these worthless memories. Let's turn it all to dust. That's a wonderful idea. Wonderful idea. Oh,
Ja, det er skrætspændt, men det er sådan lidt, at jeg slet bare en masse ting på min computer. Nå, de gør det sådan noget, du ved. Jeg ser det. Crasher den? Nej, ikke endnu. Det er faktisk kun i den rulle, som vi var i gang med, før den gør det. Okay, men hvis vi ser, når vi skal spille den rulle, den crasher, så skal du nu også stoppe optagelsen, ellers så mister vi optagelsen. Når vi spiller den rulle. Ja. Så vi nødt til, altså, så inden den crasher, så skynd dig at trykke igen, ikke? Ja, det er, så kan vi gøre det igen. Der er et safety foran dig. Kamera. Okay, jeg satte 5 minutter til, og så sådan det. Ja, du kan bare stoppe med rundt, og så fortælle jer, hvornår vi begynder at grind det igen. Prøv at se, bror. Pinden er knækket. Shit. Skal vi så have videoen nu? Kan vi se, hvor speciel den er? Ja. Om der skal lade ud af? Det har været, så vi gør det i går. Ja. Han er meget mere speciel, jeg tror. Stop og tage. Ja, det var det med. Human. Du synes stadigvæk, det er sjovt, det er the good old Whoopi cushion in the handshake. It's always funny. That's, for you to laugh. Or, to emote at all. Gee, lady, you really know how to pig him up. Alright, it's fine. Everyone got their own sense of humor. I'm Sans, Sans the Scully. I'm actually supposed to be on watch for humans right now. But, you know, I don't really care about capturing anybody. But my brother, Papyrus, he's a human, I mean fanatic. Hey, actually, I think that's him over there. I have an idea, go through this gate thing. Yeah, go right through. I don't mean it's some bars wide to stop anyone. Too wide to stop anyone. Quick, behind that conveniently shaped lamp. Nope. Okay, I guess you don't have to. Sans, have you found a human yet? Yeah. Really? Wow, hey, I guess that's settled. The bits can be fine, no man. That worked out, huh? Yeah. Well, I'll be straightforward with you. My brothers really like to see a human. So, you know, it really helped me out if you kept pretending to be one. Is it time for you to submit? Husk at like, subscribe, ja. Og vi ses i min næste video.